Vi stakkels bankdirektører er et misforstået folkefærd. Jeg er lige blevet fyret, og dermed mange millionær. Udstødt, smidt brutalt til side, henvist til at gå og lide, bare på grund af nogle skide penge, der er vasket hvide. Jeg beklager, og det samme gør min sagfører. Han havde lovet, det var noget, man ikke kunne afsløre. Nu er det noget, alle ved, og vores aktier rasler ned på grund af et eller andet fjols, der ikke kunne holde på en hemmelighed. Så vi bliver stemplet som banditter i habiter og hængt ud som snyldere og parasitter. Nogen kalder os korrupte, altså jeg kan slet ikke snuppe det. Jeg er en forfulgt uskyldighed. Hvordan skulle jeg have vidst besked? Hvad end der er foregået i min bank, så er jeg bare fuldstændig blank. Man tænker jo ikke straks på kriminelle bander, hver gang en russer kommer ind med en sæk kontanter. Jeg forstår godt folks kritik af den der luskede trafik, men ligner jeg måske en mand, der anede, hvad der foregik? Jeg tjente cirka 30 gange så meget som min sekretær. Hvad skulle der være galt i det, når man har alle pengene værd? Med i vores 17,5 million løn er, at vi løber risikoen for, at det vi gør måske bliver opdaget af nogen. Plus de krav, som jobbet stiller, hver gang sådan et uheld rammer os. Der skal en dygtig skuespiller til at få folk til at tro, vi skammer os. Prøv at høre en gang, hvor ægte det her lyder. Undskyld, undskyld. Jeg fortryder. Nej, hvad siger du, Barbara? Er pengene ind på Gibraltar? Og jeg skulle have et medansvar. Hvor skulle jeg dog have fået det fra? Nu skal vi pludselig kaldes banditter i habiter. Og have Finanstilsynet ind som babysitter. For at få os til at forstå, hvad vi må og ikke må. Og begrænse vores løn. Nej, hvor ville det være synd. Og vi har ændret vores kultur. Nu er det nogle helt nye knep, vi bruger. Og hvis vi alle sammen kun gjorde, hvad vi måtte, så kunne vi jo slet ikke tage så meget for det. Vi har tjent en masse penge på en dybt forkastelig måde, og det har vi nu sagt undskyld for, og så er den skid slået. Nogen påstår, jeg er grådig. Det tror jeg er ren og skær misundelse, fordi de ikke selv er alle pengene værd. Det var svært at miste jobbet, uden også at miste modet. For nu har jeg aldrig i mit liv haft andet end penge i hovedet. Det er virkelig noget, der slider, og det kan godt tage lidt tid at glemme al den mistillid og ligesom prøve at komme videre. For mig der gik der sådan cirka 20 minutter. Så ringede de fra andre pengeinstitutter. Så nu er jeg tilbage på pinden. Og I må da endelig ringe, hvis I pludselig lige skulle trænge til at få vasket nogle penge. Det var en formsag at forhandle om mit nye chefsalær. Begge parter vidste jo godt, at jeg er alle pengene værd. Jeg siger ikke, hvor meget jeg får. Det ville bare lyde som pral. Men det er højere end før. Og meget højere end min moral.